Velkommen til Sønderbro Kulturhus. Fremover sender vi tv her fra Kulturcaféen. I denne første udsendelse om livet på Sønderbro skal I se 2 forskellige aktiviteter fra den samme uge i slutningen af februar. Det første indslag handler om gymnastik-karneval. Det kom forbi Søndermarksskolen. Den vendte op og ned på alle skolebørns dagligdag med dansk og matematik. I løbet af skoledagen fik de 420 børn 2 timers aktivitet i Kulturhuset. Om 10 minutter kan du se om livlig reportage fra et frivilligt marked Sønderbro Kulturhus. Her prøvede skolen og Kulturhus at vise teenager, hvad det vil sige at arbejde gratis som frivillig. Ja, 2 forskellige rapper var på scenen. Og det var spændende underholdning. Og 2 forskellige dansegrupper lavede breakdance. Alt det får du se i løbet af den næste halve time. Så velkommen til Sønderbro. Ja, rigtig hjertelig velkommen til Sønderbro Kulturhus. Hans Søgaard, du er formand for støtteforeningen Broen. Kunne du fortælle, hvad den bestiller i verden? Ja, det kan jeg sagtens gøre, fordi Broen hjælper det, vi kalder udsatte børn. Børn fra misbrugsfamilier, børn fra fattige familier, sådan noget, med at få en aktivitet i en eller anden idrætsforening. Så hårdt det er med track eller hvad? Kan I lide jeres egen hjemby eller hvad? Nej, det var sæt ikke mange, der kunne det, var. Nej, det kan vi ikke. Det er derfor vi bor her. Kan I lide jeres hjemby? Kan I lide jeres motherfucking hjemby? Sig fuck Horsen. Det hus, I sidder i her, er blevet til ved hjælp af frivillige, der har gjort en kæmpe indsats for gennem mange år og samle penge ind, helt nøjagtigt over 10 millioner kroner til at bygge det her, uden offentlige midler. Så det er Sønderbro Borgernes Kulturhus, I er i nu. Vi vil nemlig spørge hver enkelt af jer, har I lyst til at være med og lave noget frivilligt socialt arbejde eller være med i noget foreningsliv? Til den lejlighed er der nogle boder stillet op her, som er her hele dagen, som vil fortælle lidt om, hvordan de arbejder med deres frivillighedsdel. Vi har en hel masse selvhjælpsgrupper. Vi har blandt andet nogle selvhjælpsgrupper for overvægtige børn og børn, der har mistet en forælder, og vi har noget med incest og med spiseforstyrrelser. Vi har brug for frivillige, især også til opstart af de her selvhjælpsgrupper, til at være igangsættere på selvhjælpsgrupperne. Så har vi gratis kondomer og en masse folder omkring sikker sex. Kondomerne trækker også rigtig meget
hvor vi så har snakket med de unge om, hvis ansvar det er at have de her kondomer med sig. Vi har snakket både med pigerne og drengene om det, og pigerne var også enige om, at det ikke kun var drengens ansvar. Hvor mange år har du arbejdet som frivillig? Det er vist nok efterhånden 10 år, fordi jeg var med til at starte det hele herude. Spændende arbejde. Spændende arbejde frivillig, man sover godt, og jeg er blevet pensionist efterhånden, jeg er blevet folkepensionist, og ved at min dag, den går pragtfuld. Pragtfuld, det er så skønt at komme herover og være med til at skabe sådan noget, og være med til fremtiden også. Ikke? Den dag, jeg lukker mine øjne, der kan jeg roligt gøre det og sige, det har jeg været med til. Altså, det er jo en fornøjelse. Hvad siger det? K-O-R-S-E-N-S. Hvad siger det? Sig det, mand. K-O-R-S-E-N-S. Hvad er det? K-O-R-S-E-N-S. Hvad er det? Motherfucker. Yeah, boy. Yeah. Så hårdt det ikke med track eller hvad? Det var vores første forsøg på at lave tv fra Sønderbro Kulturhus. Der var et par skønhedsfejl hister her. Men det var heller ikke målt at lave tv på alle højeste niveau. Faktisk ønsker vi at lave en anden slags fjernsyn. Vi kalder det for Folkets Fjernsyn. Vi håber, du vil kigge med i løbet af foråret, hvor vi sender Folkefjernsyn her fra Sønderbro Kulturhus. Indtil da, vi siger tak, fordi du har kigget med. Og vi er Lotte Rasmussen. Og Idas Erkan. Og tak for i dag alle sammen. Vi vinker lige til kameraet. Så tror alle tyrkerne, jeg gakker i hovedet. Ja, hvad tror du, min familie siger?